Velkommen til en ny video her på kanalen. Så det er mandag, den 31. sidste sommerdag. 25 grader, skyfri himmel. Vindstille, mere eller mindre i hvert fald. 2 meter i sekundet, sådan noget, tror jeg. Vi står på en mark lige uden for Østerå i Nordjylland. I Vendsyssel. Der er en af mine seere på kanalen, der egentlig har skrevet til mig, at jeg skal ud og filme, når det bliver sæson for noget pløjning. Så derfor er vi herude nu, og vi er ankommet til marken her. Vi står egentlig og venter på chaufføren, som skal bag i rattet. Han kommer nok lige om lidt, sagde han. 20 minutter, sagde han. Det er en, der hedder Thomas, der skulle ud og køre i den her John Deere 6150R. Med et lidt specielt plov-setup. Eller i hvert fald et anderledes plov-setup. Og I kan se 6150 eller 691 der er her fra John Deere, og det er ude ved Høndengård, tæt ved Østerbro. Og I kan se 4 fuger bagpå, en Ørum 4 fuger vendeplov bagpå, og en Ørum 3 fuger vendeplov foran, altså både plov bagpå og forplov selvfølgelig. Så 7 fuger i alt. Jeg tror faktisk, det er første gang, jeg har filmet et setup med forplov og det hele. Jeg kan faktisk høre, at der kommer en traktor ude i baggrunden et eller andet sted. Men jeg ved ikke, om det er noget med det, jeg gør. De har også en 85-30, og en 85-20, mener jeg. Ja, 84-30. Jeg mener, det er 85-20 og 85-30. I hvert fald en 85-30. Og jeg tror faktisk, den kommer herude lige om lidt. Det lyder sådan i hvert fald. Jeg ved ikke, om I kunne se noget på videoen der, men jeg så ikke engang, om det var 85-30 eller 85-20, men den kom lige der i hvert fald. I kan lige få noget video her fra det andet kamera. Den kan spille noget musik i hvert fald, det kan den. Jeg tror faktisk, at den, I bruger foran søgesættet, kunne forestille mig. De har sådan et mere end et 6 meter søgesæt. Jeg er ikke helt sikker, det er ikke så tit, jeg har filmet herude faktisk. Jeg har filmet lige da de var i høst, og så det her anden gang faktisk. Så, men jeg mener, at de har en 6 meter surfsætter, så kører de selvfølgelig med tvillingmontering på den der. Og så surfsætter der bagpå, ikke? Og så har de også den der 85-30, hvor de kører med, jeg kan ikke huske, hvor mange fuger det er, men det er en større vendeplov bagpå i hvert fald. Og det fungerer også meget godt at ret se på. Jeg har ikke set det i virkeligheden, men det kommer jo nok til her i løbet af ugen her. Han snakker om, at de her 400 hektar, der skulle vendes. Der var bare lidt stempel, der var gået på den store der, så det skal de lige have skiftet her. Der var delen først hjemme, jeg tror det var tirs, ja, i morgen. Så det kommer nok først ud og køre i morgen aften, køre hårdt til mig. Og så får vi nok det første video af den senere på ugen, eller måske først i weekenden. Ellers, hvad jeg vil sige, det var lidt specielt setup med forplov og bagplov, men derimod et rigtig, rigtig fedt setup. Så vi skal lige have lavet en video af den. Jeg tænker, noget video i marken der, så også lidt med noget drone og så videre. Og så er det egentlig det. Det er egentlig det, jeg skal ud og filme i dag. Så men vi kan lige tage en rundtur her, inden han kommer ned af. Så fik vi chauffører på igen, og han er kommet ud i marken, så vi går lige lidt op her, så vi kan få filmet lidt, når han kommer ned af. Ja,
sådan set lige ud, når det er i aktion. Jeg får også lige en video på 18 fra det gode kamera, hvis man kan sige det sådan. Men det er fedt nok lige at se, og faktisk, så tror jeg faktisk, at jeg sagde 85-30 og 85-20 lige før. Der findes selvfølgelig også 85-20, men den, som vi da ved, så er den lidt ældre karakter. Men der er egentlig kommet en 84-30, de har, og en 85-30. Så det, jeg tror egentlig, den kommer i marken, der 84-30, den holder ude. Jeg fandt 84-30'eren her lidt længere ned ad vejen. Det kørte 2 km fra, cirka. Og den tænker jeg, vi skal ud og filme lidt. Det er altså det maskineriet, der kan arbejde. Eller i hvert fald maskineriet, der lyder godt, når det arbejder. Den kommer op ad her. Vi vil få tage den af en bank her. 2 sekunder. I må lige nøjes med lidt video fra kameraet her. Det var lige før den blev parkeret hernede. Jeg tror vi kører ned i sådan en lavning her, sådan en sumpområde. Og der er pænt fugtigt hernede. Og som vi kan se på videoen, lige kommer til at vise lige om lidt, så er det lige før at den her 8430 her, den blev parkeret hernede. Og men selvfølgelig, den kommer selvfølgelig fri. Den graver sig bare lige stille op. Men prøv lige at se her. Og den kører altså med tvillingmontering, traktoren her, men ej, det er fugtigt. Eller det er blødt, hvis man kan sige det sådan. Så det var lige før den blev parkeret hernede, og der tror jeg, den kunne holde lidt stykke tid, hvis det var. Der er godt fugtigt hernede i hvert fald. Så jeg tror det bliver en god video, det her. Og jeg tror egentlig, det vil være tid, vi afslutter. Jeg tror, det var egentlig meningen, det bare skulle være 3-4 minutter. Men den ender nok alligevel på tæt på de 10, kunne forestille mig. Så det er egentlig godt nok. Men tak fordi igen, som jeg har sagt tidligere, tak fordi I gad at se med. Og jeg håber selvfølgelig, I vil følge med i nogle af de mange kommende videoer. Vi har allerede en god plan for i morgen, sådan umiddelbart i hvert fald. Hvis ikke den bliver aflyst. Så der kommer også noget video op af det, og så weekenden er også booket. Så der kommer også noget op, og som jeg sagde tidligere, så kommer der også noget video af 85-30'eren her fra Høngård her. Muligvis i løbet af ugen, det er ikke lige planlagt endnu, de skulle lige have stemt det hjem til den her plov her. Og så kommer der egentlig også noget video af den, så der er nok at se til, og jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med. Så tak fordi I så med. Husk selvfølgelig at smide et like, som altid. Og hvis I ikke allerede har trykket subscribe eller abonneret, som det hedder på dansk, til kanalen her, så må I selvfølgelig meget gerne gøre det. Så det kunne være fedt med nogle flere følgere selvfølgelig. Og som sagt, der skal jeg nok levere noget video. Så ja, tak fordi I så med. Vi snakkes ved. Hej.